I dag så skal vi lave en Kult-test. energidrik-test. Vi har 2 kult. En light og en helt normal kult. Ja. Så dem skal vi så prøve at teste. Og vi har lige været ude i regnen. Det regner helvede til. Så vi er meget våde. Skal vi sige, hvis at de vil høre vores mening om nogle andre, så skal de bare sige til. Ja, I skal bare sige til, hvis I gerne vil have, vi tester nogle andre. Så skal vi bare Ja, okay. 3, 2, 1. Okay. Og jeg skulle jo gerne mene, den der er rød, og den her kan jeg ikke helt huske. Jeg mener også, den er rød eller sådan gennemsigtig. Det dufter meget godt. Der er Okay. tyggegummi. Ja, okay. Okay, de er begge 2 hvide. Eller gennemsigtige-agtige. Så var det ikke den der var den farve. Okay. Jeg kan lige vise dem med farven. Det er stort set det samme. Det er det samme. Det er øl for helvede. Det dufter af tyggegummi. Den dufter ikke til gummi. Nej, det gør det ikke. Den dufter af bubblegum. Jeg kan lukke den hele herovre. Okay, 3. Jeg skal bare... Ej, hvad? Du går først, så går jeg. Den smager meget af... Den er sådan meget sur, syrlig. Den er lidt syrlig i det, og så er den sådan lidt tyggegummi smag, sådan en frugtsmag, og så den syrlig. Den er lidt sur i det. Den smager faktisk nemlig godt. Ja, jeg kan godt lide den. Jeg vil give den, altså vi har sådan en... Richterskala fra 1 til 10. Ja, en skala fra 10, og det er nok kun mig og i mit H, der laver dem sammen. Jeg tror ikke, jeg laver dem med andre eller selv. Jeg tror, det er mig og H, der begynder at lave dem sammen. Jeg synes, jeg giver den her... Jeg giver den en... En 6'er. En 6'er fra 1 til 10. Den smager faktisk også lidt af det der syrlige sukker, du kan få i alle mulige bolcher og sådan noget, og slikpinde. Det smager helt vildt godt. 6'er. Så er det min tur. Så er vi kommet til lighten, den hvide. Den er Og den lugter overhovedet ikke af boblegummi. Eller overhovedet ikke boblegummi. Tyggegummi. Det smager som sådan, den er meget mild. Rigtig mild. Det smager ikke normalt energidrik i hvert fald. Nej. Den har en lidt, den smager måske sådan en lille smule af tyggegummi i eftersmagen. Ja. Eftersmagen på den har du også rigtig god. Den er sådan meget frisk, den her. Den er meget mild, den her, synes jeg. Ja. Den smager ikke rigtig af så meget. Nej, okay. Hvad vil du give den? Rigtig tit jeg får den. Så jeg tror kun den får en 4, for den smager ikke så meget. En 4? Okay. Men eftersmagen den er okay. Skal vi så prøve at smage på hinandens, og så, så siger vi, hvad der er anderledes? Jeg tror du kan smage det samme. Det tror jeg ikke. Den er light. Så gør du igen. Ej, den er faktisk anderledes. Den er mild, den er rigtig Den er meget mild, og tyggegummi eftersmagen er rigtigt. Den er ikke lige så stærk og syrlig som den helt normale sorte. Eller, ja. Og så smager den også. Jeg skal bare lige... Altså man kan godt smage, at der ikke er sådan rigtig sukker i. Det er sådan noget kunstigt noget. Ja. Det er ikke rigtig sukker, kan man godt smage. Men så er det dig. Ja. Jeg synes ikke, den smager særlig godt i forhold til... Jo, den smager godt nok. Fint nok. Men den smager ikke så meget energidrik, og den smager overhovedet ikke lige så godt som en helt almindelig kult. Så kom det der. Det smager meget bedre. Ja, ikke også? Meget. Skal jeg lige prøve at smage den igen? Det vil jeg. Den har en... Smager meget bedre. Den har en underlig eftersmag, synes jeg. For gammelt stykke gummi. Ja, men det synes jeg bare, det var det for mig og Emils test af energidrik. Så siger vi jeg synes, at... sorte. Ja, hvad er din mening om den hvide? Nej, den sorte.
Stort set det, du sagde. Ja, 6'eren. Hvid kuld, 4 point. Sort kuld, 6 point. Og tak for i dag, og det var faktisk alt lige nu. Og hvis du gerne vil se mere til mig, så skal du bare abonnere. Og hvis du gerne vil se mere til Emilie, så skal du også bare abonnere, fordi så smider vi nogle tester op. Det tror jeg var det. Hej! Den sorte kunne smager godt. Hvad så? Hvad med dine hvide? Den er pæn. Den smager altid bedre som du, synes jeg. Det smager mere. Måske skulle man bare tage lidt tilbage igen.